Og jeg tænkte på, om jeg ikke måtte køre op og se åbningen på den nye ABC. Ja. Hvordan kommer du derned? Jeg tager bare mors cykel. Tager mors cykel? Mhm. Det er fandme da kedeligt. Du skulle have taget min gamle knallert, du ved. Den er både hakket og bordet. Så er du dernede på 0,5, det kan jeg godt sige dig. Jeg er ikke gammel nok, og jeg har heller ikke kørekort. Nej, men så kan de sgu heller ikke tage det fra dig. Du er sgu da fars dreng, du skal sgu da gøre noget crazy. Hvis Flemming Betjent han kommer efter dig, så kører du ned igennem tunnelen, til venstre oppe ved kirken, og så rykker du den bare af hen over kirkegården. Ja, ja. Der kan han ikke fange dig. Det ved jeg. Hvad står du der blomster for? Ikke noget. Men så tager du min knaller, der kommer afsted? Ja. Ja. Fanden. Og hey, tag lige 6 gavehals med til mig. Ja, ja. Og lad være med at sige noget til mor. Okay. Far? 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 Mm. Far, Bella er ikke blevet luftet i dag. Mm. Jeg går lige en tur med hende. Går en tur med hende? Ja. Er fordi du skal ud og smøger? Hva? Jeg fandt mig da også selv været 10 en gang. Det er bare dame og sjov blad, ikke? Jeg vil bare gerne gå en tur. Gud, vil du da ej. Kan du prøve ud på det? Det vil du godt få lov til. Det vil jeg ikke. Vil ikke. Du skal da bare tage et par topskud fra udhuset. Så inviterer drengen over, så kan I sgu da sidde der og ryge lidt sammen. Ja, okay. Ja. Sure. Det kan godt være, at jeg lige dukker op og... Hvad venter du på? Ikke noget. Stik af med dig. Ja. Og lad være med at sige noget til mor, ikke? Ja. Luft ud. Ja. Godt. God en tur med hunden. Far. Mm. Når nu Jens han kommer, så tænkte jeg, om vi ikke kunne stå ude i haven og skyde lidt med hans nye luftgevær. Luftgevær? Ja. Det var fandme da kedeligt. Du vil da tage min pumpgun ind under sengen. Det er da meget sjovere. Jamen, den må jeg jo ikke bruge. Nej, det ved jeg sgu da godt. Men du gør det sgu da alligevel. Tror du ikke, jeg har været din alder? Jo. Du skulle sgu da fars dreng. Du skal sgu da gøre noget crazy. Ikke? Nu tager du den pumpgun, og så løber du ned i byen og plukker alle de mink, der render rundt dernede. Men er det ikke ulovligt? Nej, det skulle da så meget, da. Så når Flemming Jen han kommer, så tager du bare og kyler hele lortet ned i jorden. Så finder han det aldrig. Mm-hmm. Det ved jeg. Og hvis du tilfældigvis møder mor, ja, så spørger han, hvordan fanden du har fået det lys hår. Okay. Ikke havde jeg sgu godt at vide. Står du i snot? Nej. Så kom der afsted. Gå ud og pløk. Ja. Jeg lægger patronen ind på mit natbord. Hey. Ja. Hyg dig. Jeg tænkte på, om du ikke kunne komme op til skolefesten. Kan mor ikke gøre det? Nej, hun er travlt. Travlt, hun nej. Så tænkte jeg, må jeg tage en cola med ind fra køleskabet? En cola? Ja. Du skal da tage min whisky ind fra barskabet. For jeg har heller ikke rigtig lyst til whisky. Hvad er der galt med dig, knægt? Vi skal bare drikke sodavand og danse ballondanser. Dans ballondans. Du skal da fars dreng, du skal da gøre noget crazy. Markere dig. Ja. Ja. Når I er færdige med at danse og drikke, og I skal til at knippe, så tag først og hold for nakken, dog, så de ikke bliver morgen. Far, jeg tror ikke, vi er gamle nok til at knippe. Nej, det ved jeg sgu da godt, men I gør sgu da alligevel. Ikke? Mm. Og hvis du tager en med hjem, så lad være med væk, mor. Gå stille med døren. Ja. Ja. Stik af med dig. Ja. Og starter jeg kværnen op imens. Ja. Ikke? Og vi kører uden hjelm. Yeah.